Næste! Næste for helvede! Men det var da utroligt. Næste! Kom herind. Sæt dig der. Og så de der ørebøffer nu. Okay? Okay, hvad er der galt med dig? Jeg har et problem. Du har et problem. Okay, du kom så længe, du har et problem. Jeg ved ikke. Hvad er problemet? Jeg har fået sådan en fodbold. Du har simpelthen fået en fodbold. Om bag øret. Bag øret? Bag øret. Okay. Okay, prøv at hvad du skal gøre. Du går ned i Superbrugsen, så køber du en pakke røde pølser og æder dem. Okay? Altså. Smut. Ja, røde pølser. Ja. Smut. Ja. Smut, ikke røde pølser for for helvede. Smut med dig. Jo, mand. Det er grove, det man skal finde sig i som en offentlig ansat disse dage. Hold da kæft, mand. Kæft. Det må jeg flytte mig. Så flyt dig dog for helvede, mand. I lorte søndagsbilist. Kræfter mig da utroligt, mand. Men du starter bare, når du føler dig klar. Ja, okay. Ja, hvor lagde jeg mine briller? Ja, tyskerne, de invaderede landet i 1940, der kom de over grænsen. Men krigen, den startede jo teknisk set i 1939. Hvad satan? Kan I så lige høre efter? Det er vigtigt her. Det er Danmarks historie. Det er tyskerne. Det er 2. verdenskrig. Hvis I ligger og sover, så kan vi så godt være derhjemme. Okay? Skal vi aftale det? Ved du hvad? Du skal ikke være flad mere, så går du direkte op over kontoret. Er du med? Hvor fanden var det nu, jeg kom fra? Jo, men da tyskerne de trådte op over grænsen i 1940, der havde de jo alt muligt med. Altså, danskere, de kunne ikke stille store op, altså, de kom jo med deres bagnet og deres brunet og deres sabler og deres læg dog stille for helvede. Og deres, hvor fanden var det, jeg kom til? Det er da utroligt med jer. Øj. Nej, Danmark, de havde ikke meget, de kunne gøre, altså, tyskerne, det er jo, Tyskland er en stormagt. For I lige sætte lidt ind, hvad det egentlig var, der foregik, så får I nu sådan et stykke papir, som vi skal læse til på mandag. For helvede. De gamle ben kan ikke klare mere. Nej, men det skal I som sagt læse til på mandag. Ikke op? Du skal ikke klæde og sove her der, vel? Prøv nu lige at komme op med dig. Prøv nu lige at komme op med dig. Hallo? Hvad satan sidder du der og laver? Hvad du tror det er? Kraftedme. Hallo? Hallo? Did I disappoint you? La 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 la. Or let you down? Blim blim blim. Should I be feeling guilty? La. I let you join us, Brown. Cause I saw the end. La. Begun. I saw you were blind. And I knew I had won. La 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 la. So answer what's mine. Give up. I turn around. On lille and. Took my soul out into the night. Oh yeah. It may be over. Won't stop me. Here for you. Hot dog.
If you'd only care. You touch my heart, you touch my soul, change my life and all my goals. My goals! And love is blind, la la la, when you win. My heart was blinded by you. I kissed your lips and held your head. Can't you shared your Dreams and shared your bed. I know you well, I know you smell. I've been addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. I've been the one. Yeah. You have been the one for me. Goodbye, my lover. La la la, bye bye, my friend. You have been the one. Yeah, I've been the one for me. I am a dreamer, But when I wake, you can break my spirit. my dream you take. And as you move on, remember me. Remember us and all the love to be. I've seen you cry, I've seen you smile. I watch you sleep, and for a while I'll be father of your child. Er vi i gang i en spade? Ja. Jeg kan sgu da ikke vide. Jeg ligger i gang. Bear my soul in time. Like kneeling on your feet. La la la, goodbye my lover, goodbye my friend. You have been the one, keep on. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. Okay, nu har vi med nok. Over and all. Farvel.